Når man bliver ansat på Øland, så kommer man med på Ølandbussen. Det vil sige, ligesom en almindelig bus, som man kender fra bybilledet, så træder man ind foran, løser sin billet, og så møder man alle de andre mennesker, der er inde i bussen. På vejen så finder man ud af, om man er med på den rigtige rute, om de mennesker, man er sammen med, om man kan lide dem. Og hvis man opdager undervejs, at man er trådt på forkert, så kommer man ned til bagdøren og går ud igen. Men der er også en midterdør i sådan en bus, og den er der for, at hvis dem, der er inde i bussen, altså alle de andre ølændere, de ikke synes, at man passer til den rute her, så ryger man ud den vej i midten. Hos Øland har alle medarbejdere stor indflydelse på, hvad der sker i hverdagen. Det kalder jeg selvledende. Og for at kunne være selvledende, så skal de ydre rammer være på plads. Det vil sige, at alle skal vide, hvordan vores moral er, hvordan vi omgås hinanden, vores taleform, vores holdninger til kunder, vores holdninger til forretning. Alle de her standardting skal være fuldstændig ens og forståelige for alle. Når det er på plads, så er der meget større mulighed for at have fri leg inde i boksen. Så på den måde kan du have langt større indflydelse på dine egne arbejdsopgaver og være med til at tage en meget større del af de beslutninger, der er i hverdagen. Her er det ikke nogen skam at fejle, men det er en stor skam ikke at råbe om hjælp. Vi plejer at sige, at Øland er ikke et sted. Øland er noget, man er.